So. Under hårde kampe med oprørerne kommer undsætningsstyrken ud af området. Imens kæmper Brian Christensen og hans folk for Henrik Nøbbes liv, og ikke mindst deres eget i huset. Vi har ikke fået melding over radioen endnu, at de har kørt på en vejsebombe, men der var ingen tvivl, da vi hørte den der. Og det første, der egentlig går igennem hovedet på mig, det er hjælpen kommer ikke lige med det samme. Der er ikke andre lige i nærheden. Og der går tankerne så derover efter over på Nøbe, fordi så er jeg godt klar over, at det var sgu nok chancen for at redde ham ud, at så skulle de have været inde første gang, og det kommer de altså ikke. Så der, allerede der begynder jeg nok at tage afsked med Nøbe. Da man i Camp Einherr erkender, at delingen i huset ikke kan undsættes med det samme, indsætter man knytnæven i form af 2 svært pansrede og bevæbnede britiske kampenheder, der er reservestyrke, samt hele den danske spejdereskadron. Briterne kæmper sig frem til huset på 1,5 time. Undervejs kører de på 3 vejsidebomber. I mellemtiden er Henrik Nøbe død. Da vi kan høre, at warriorerne de er på vej, jeg vil nok sige, det er den smukkeste lyd, jeg nogensinde har hørt. Mens de britiske styrker undsætter anden deling i huset, rykker spejderne op til venteområdet, hvor de skal afløse fra en stærks folk og få de sårede området. Men de bliver beordret frem til den bombesprængte PMV sammen med 1. og 3. panserinfanterideling for at hente den ud eller uskadeliggøre den, så oprørsstyrkerne ikke kan bruge dele fra den. Der er en rute derind. Der er mulighed for at placere IED'er. Det kunne være nemt. Og så er det en åben plads, vi kører ind på, og de kan ligge hele vejen rundt om. Og hvis jeg var dem, så har jeg ligget der med et baghold. Og det var så også det, der viste sig at være tilfældet. Lige fremme bliver der åbnet ild på os, og til i venstre side, der er et tårn, hvor der ligeledes står en skytte op. Mine 3 køretøjer kommer ret hurtigt efter hinanden ind på pladsen. Forreste køretøj åbner ild fremad med det tunge maskingevær, og en af skytterne begynder at åbne ild op mod tårnet. I det mit køretøj kommer ind, drejer vi TMG'et op mod tårnet, og så bliver det skudt i sænk. Vi stikker under ild. Har det. Skyder bagud, der. Skyder vi bagud? Ja. Ja! Vi skyder røg med røgkasterne. Vi kaster bare. Og nu! Spejderne konstaterer, at den pansrede mandskabsvogn er helt udbrændt. De får nedkæmpet fjenden og trækker sig ud af området under kamp. Og imens er 2. panserinfanterideling på vej hjem. Da vi kommer tilbage til lejren, der er den første reaktion ved os alle sammen, det er jo, at nu begynder sagens alvor for alvor at gå op for os. Og folk begynder at fælde en tåre, går rundt og giver hinanden kram, giver hinanden næven og siger fandme, altså tak til hinanden, fordi vi er godt klar over, at vi har mistet det ene liv, men altså vi har reddet 21 andre. Delingens soldater har rystet oplevelserne af sig, men sorgen over tabet af Henrik Nøbe kan fortsat mærkes 21 dage efter kampene. Til gengæld er der en stolthed over veludført arbejde, da delingen var presset til bristepunktet i Al-Hata. De er taknemmelige over for hinanden, fordi de er godt klar over, at havde det ikke været for ham, der stod ved siden af, jamen, så var det gået endnu værre. Og så er de stolte på egen vegne, at de har løst opgaven så professionelt, som de har. Ja, det var dramatiske billeder, vi så her. Vi har ikke mere på programmet i dag, men jeg er tilbage igen kl. 9.30 i morgen med flere historier på gensyn.